Hej YouTube, altså, og i dag der er jeg gået i gang med lidt modding med modder Minecraft i 1.6, men jeg ved godt 1. Nej, jeg har været blevet optaget der med 1.7, jeg ved godt at den er kommet ud, men koderne har ikke opdateret endnu, så jeg kan ikke lave det endnu, men når det kommer ud, så gør jeg det, og jeg skal i gang. Så det første vi har brug for, det er Java SDK. Jeg skal bare se på den her. Vi skal bruge Java SDK. Og gå tilbage igen. I kan se, her det står Java SE Downloads for Oracle eller sådan noget. Den skal jeg bare klikke på. Så kan I se, så kommer der noget her, hvor den siger Java Platform JDK. Der er 7U45. Hvis I er Mac-brugere, og hvis I er Mac-brugere, så skal I ikke gøre det her. Mac-brugere har det installeret, så det er ikke noget, jeg skal tænke på. Og jeg er lidt træt endnu, så det går være lidt problem med at gøre tingene, men ellers burde det gå fint nok. Og så klikker du på download. Og så burde du komme herind. Men du kan se, du kan godt få det for Mac alligevel. Men det vil jeg ikke lyst til. Vi vil bare gerne have det for Windows. Og vi skal stadig 64 bit. Der er både 32 bit, hvilket er den her. Fuck. Det er 32 bit. Og det er det 64 bit. Og den må I så kan tjekke på med 32 bit eller 64 bit. Der klikker her. Gå herind til computer. Højre klikker. Og åbn. Fuck. Det er det forkerte. Sorry. Højre klikker på den. Og klikker egenskaber. Det er det altid. Så burde der komme frem, hvor den siger, står hernede, for eksempel med et 64 bit system. Okay, ja, den siger, den skal opdateres, okay. Hvad vil jeg skal komme med download, så den kræver i hvert fald, at vi skal have accepted license agreement, så det gør vi. Og så er den bare lidt glad. Og så klikker vi hernede. Og så burde den komme frem og sige, at vi downloader. Du kan se, den downloader dernede. Men mens den står i downloader, så tror jeg, vi lige kigger på nogle andre ting, vi også har brug for. Og det er simpelthen noget, der hedder Eclipse. Jeg ved ikke, om I kender det, men det er noget, vi skal bruge til kode i. Ikke Eclipse, der er vi. Eclipse download. Klikker her. Og så load. Og jeg foretrækker, at vi tager Eclipse standard. Det er den, jeg bruger, og jeg synes, det går rigtig godt. Men hvis I logger herind på en Mac, så vil det ikke være det samme, som I kan se her. Så er det for eksempel, der står Mac 32 bit og Mac 64 bit. Nej, ikke lige nu. Så lad os gå ind og klikke på 64 bit her. Og skal vi vælge, hvor gerne downloade fra. Vi vil gerne downloade det fra Tyskland, fordi vi bor i Danmark. Og jeg kommer tilbage, når den er færdig med download. Så ses. Hej YouTube, jeg er tilbage igen, og du kan se, den er færdig med download hernede. Så lad os trække det ned på skrivebordet. Og så lad os krydse den her ud, for vi har brug for internet, men jeg mener mere det var. Så næste du skal gøre, der vil lave en folder til vores ting, mappe. Og den skal hedde, jeg har lyst til at kalde den for tutorial. Og Eclipse, det skal ind derind, så vi åbner Eclipse op. Og tager vi Eclipse herind. Så jeg skal lige en kopiere til at lige lang tid tilbage til det. Okay, det lader den bare gøre. Det gør den bare. Og vi har ikke brug for noget af det her længere, så lad os bare krydse derud. Det vi har brug for. Ja, jeg er lige glad. Der vi har sådan en irriterende keyboard, der gør det, men det er lige meget. Så du kan se her, der står let disable, så alt det der.
Vi skal ikke have nogen af de her builds. Klikker på klik her. Og jeg tager recommended, men du kan tage hvilken build du nu har lyst til. Men jeg tager recommended. Den er lige her. Kunne det ikke gøre det lidt mere tydeligt. Hele den her linje her. Og det vi så gør nu. Det kan se en hedder SRC. Det her. Den klikker du så. Den skal vi klikke på. Og så går den i gang med download. Og vi kommer igennem sådan en adfly her, hvilket er lidt irriterende. Men jeg fortsætter. Okay, let's make some money. Så irriterende det her kommer frem. Skal bad. Okay. Okay, så har jeg forward chat. Lad os trække den. Så har vi forward chat. Den skal trække herud. Eller lad os lige unzip mappen. Det er nok lidt smartere. Så krydser jeg lige den herud. Vi gider ikke se på det der. Det tager så lang tid for den, men jeg er ligeglad. Eller den kører færdig. Og vi har også Minecraft forward chat, men den venter vi lige lidt med. Den er færdig. Og i mellemtiden, så jeg kommer tilbage, når alt det her er færdigt med, når jeg er færdig med at flytte alle tingene. Hej YouTube, jeg er tilbage igen. Jeg ved godt, det var lidt tid, men det tog lidt tid for den, men nu er jeg færdig med det her, så nu har vi fået clips derinde. Lad os sætte clips væk. Og så har vi Forge. Denne gang det gider jeg ikke gøre det på den her måde. Eller, jo, det er det eneste jeg gør, så jeg tager fra Forge, trækker herind. Forge burde slet ikke tage så lang tid at flytte ind, fordi Eclipse er et meget større program. Du kan se, det går meget hurtigere her. Når vi er færdige med at kopiere alle de her emner ind, så lige vise jer, hvordan I kan installere JDK. Det gør, der I går ind herind, computer, overførsler, eller download, så ved ikke, ja. Og jeg har lige download hernede, så nu skal jeg bare ned i bunden. Det er lidt svært for mig, fordi jeg har så mange ting, men I burde ikke have så meget her, så jeg skulle slet ikke have det her problem. Her. Jeg kører filen, og jeg skal klikke ja. Men jeg klikker ikke ja, så fordi jeg allerede har noget her. Og når jeg klikker ja til den, så burde de kunne komme ind, og så kører det. Men ja. Så nu har vi i hvert fald vores to folder her, Eclipse og Forge. Det første vi gør, det er, at vi åbner Forge. Og så kan du se, så burde der ligge noget herinde, der hedder Install. Den skal vi dobbeltklikke på, hvis det er Windows, men hvis du har Mac, så skal vi tage den ned, der hedder install.sh. Den er nede. Men vi skal bruge install, den heroppe, den skal vi bruge. Fordi jeg er på Windows. Og så lad os køre den. Det kan godt tage 20 minutter eller sådan noget. Men I skal bare lade den køre færdig. Og jeg er lige præcis det, for den til at gøre. Så vi har installet video. Prøv så lige den her ud. Og jeg kommer tilbage, når den er færdig med at gøre alt det her. Så be right back. Jeg er tilbage. Og mit crashede en gang. Men det er ikke noget, jeg skal tage så meget ud over. Jeg har ikke set det, så det I skal gøre, hvis jeres crasher, det er, at I går bare ind og kører den igen. Og I kan se, at den er færdig, til vi klikker enter. Og så jeg skal tilbage ind i den her folder. Du kan se, at der kommer mange flere filer nu. Alt det her. Så det vi så gør nu. Vi går ind i tutorial. Vi går ind i Eclipse. Og vi kører Eclipse. Så den ligger lige her. Og vi skal bare untag den, fordi Eclipse er nogle gode mennesker. Lukker softwaren. Så det starter Eclipse, Kepler eller noget.
Så burde den spille om workspace. Du kan sætte den det her. Slikker på browse. Så går vi ned til tutorial. Pil ned. Pil ned her ved Forge. Pil ned ved MSP. Og så ligger vi på Eclipse. Okay. Og så loader den det her. Og OK. Så laver vi Eclipse loaded. Og så burde den være klar lige om lidt. Og det er bare starten af det her. Så lad os lige vente lidt, indtil den bliver færdig. Så den er færdig. Ja. Okay, ja, du kan se, den er loadet her. Det er Minecraft og alt det her. Og I kan se, det er hele Minecrafts code, det her. Alt det her er det, vi har arbejdet med. Men den builder i workspace, du kan se, den siger, der er 4 errors, eller sådan 4 warnings. Så lad os køre det, og se om det virker. Hvad er det nu for et billede? Hvor er det billede der? Single player, create new world, og så bare creative. Vi optager. Jeg tror simpelthen, jeg lige sætter ned for mine indstillinger. Jeg siger, hvor mange FPS jeg kører på. Okay, der er lidt læk her. Det skruer lige lidt ned for. Sådan. Det burde hjælpe på det. Faktisk, det gjorde det ikke ret meget. Tiny. Off. Det her. Det herfra. Nu kører det bedre. Jeg vil stadig ikke lægge på det, men det er fordi Fraps, det tager så meget energi op. Så I kan se, det er Minecraft, vi sidder der her. Og så tjekker jeg, du kan se der med Miscellaneous, alt det her. Det hele spillet faktisk. Bare i Java, eller bare i Source. Så det er det, vi skal sidde og arbejde med. Og det er vist det for den her episode. Og vi ses næste episode. Så, hej hej.